godt lide. Ja, men det er helt utroligt, og det gør jo også, at man kan se, at begge hold forsøger at spille fodret langs jorden. Og det er også den måde, de har sat holdopstillingen op på i dag, specielt Viborg med Bunde og Åkvist. Der er ingen tvivl om, at de vil rigtig gerne på bolden i dag. Der kan man se, at de flytter den super godt og hurtigt. Jeff Mensa, Christian Sørensen tager over, kan godt dreje den ind derfra med sin venstreben. Det bliver en bødbue. Vi også sætter tilbage igen. Et godt til Viborg. Drømme starter det her netop. Mads Åkvist, som fik pladsen i startopstillingen. Og den er vel banens mindste, der planer bolden ind. Fremad med start for Viborg. Jamen, prøv lige at se det opspil over i venstre side med Christian Sørensen og Mensa. Når vi får set det her igen over mod Bæres og Solbæk, Sivbæk hælder tilbage. Og så det, Viborg havde problemer med oppe i vindsynsen, der får vi se den her. Et to spil mellem Mensa og Christian Sørensen. Og så prøv lige at se, så tipper han altså den her på Bæres stolpe. Den er svær. Sivbæk vinder den på bagerste, og Åkvist er inden for en mål. Jamen, det er en fremragende start, og Viborg et fremragende mål. Og så gik den altså ikke længere for Vejle, som har spillet et hav af kampe uden at indkassere, altså ikke indkasseret siden 3-2-sejren over Næstved tilbage i slutningen af september. Ja, det er jo ikke ulogisk, at det kommer herover fra Christian Sørensen, som virkelig har fundet sig til rette som venstreback. Fremragende fodboldspiller. Ja. Ja, det er han netop, fordi han er jo tidligere midtbanespiller, tidligere kantspiller, ikke? Han kan noget på egen hånd her. Christian Sivebæk oplægger, og så kommer han op! 2-0 til Viborg! Massakre for start her på Energi Viborg Arena. Brandhof, han er brandvarm i det her efterår. Kommer dermed op på hele 8 sæsonmål. Jamen, de kan næsten ikke tro sig i nøgen, Viborg-fans det. Jo, men hvad er det, der er så fedt ved det her? Der er intet tilfældigt ved det. Det er fuldstændig som Næstrup, vi gerne vil have. Se han Viborg hold spille fodbold. Det er en bred bold til Fischer. Sivbæk går dybt. Og så cutbacken, som de altid, og de står og så sover Vejle. Han er jo helt fri, næsten i kanten af lille felt, Brandhof. Og derfra, der scorer han. Den situation har han scoret mange gange for i den her sæson. Jamen, han er jo nærmest specialist i at time sin indløb, Brandhof. Endnu en gang er det Ramadani, der samler op. Og den her gang, der får han slæsket den ind i det lange hjørne. Og vi fik lige sagt, han er altså ikke med for at score mål. Men han ligger i det her opsamlingsområde. Game on i Viborg. 2-1 nu, Allan Kuhn. Hvad siger du så i den første halve time? Jamen, jeg synes, det er fuldt fortjent, at Vejle kommer tilbage i kampen. Den måde, de har taget den til sig, efter de kom bagud 2-0. Det gør, at det egentlig ikke kunne udmyndre sig i andet. Det, jeg kan være en lille smule skud for over Viborg, det er, at man igen lader Ramadani stå fuldstændig alene ude i Strasbourg-fælles kant efter Jørgens Bak. Og så kan han stille og roligt tage en berøring, men til gengæld et fantastisk bakke. Stående knaller han den op i hjørnet. Det må man sige, det er også klasse. Jamen, du siger det selv, han kan få lov til at lægge den til rette for sig selv. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at de ikke kommer ud til ham. Fuldkommen. Han kan ikke være tilfreds dernede i Næstrup. Men sparket skal man ikke tage noget fra. Det skal man ikke, nej. Det er så godt ud. Her, første gang, Gundelund kommer til. Også et fint drive med bolden, Gundelund. Han får tilbage, Gundelund! Nej! Han er lige kommet på banen, den unge Thomas Gundelund. Og så står der lige pludselig 2-2 her på Energi Viborg Arena. Det er jo fuldstændig vanvittigt, den her kamp her. Jamen, prøv lige at se en knægt. Han lige trådte ind på banen. Hva? Han siger, den bold, den tager jeg, og så kører det direkte mod munden. Er heldig med retur, men han klæder sig vejen over i lange hjørne. Han er ligeglad. Ja, det kan næsten heller ikke tro på. Nej. Anden over Thomas Gundelund. Hvordan er det her? Prøv at se. Ind af banen forbi Mensa, som lidt som ingenting. Prøv at spille 1-2 med Finn Bukerson. Krammer misser, og så sparker han bare over i lange hjørne. Men altså, man siger, det er fuldt fortjent. Altså, efter Viborgs 2-1 scoringer, der er kun været et hold på banen. Det har været Vejle. Og det er altså ekstremt stærkt mentalt, det Vejle, de har i gang med lige her. Ah, man ser ikke en historie med den her unge Thomas Gundelund, som altså fik debut som godt 16 år. Jeg skrev så ind i historiebøgerne. Så blev han et offer for... Bukerson får hættet væk i første omgang. Mads Åkvist tilbage til Christian Sørensen. Der er masser af grønne spillere ind i feltet. 3-2 til Viborg. Og det var Minsanten Jakob Bunde, der var blevet med fremme og forpandet føring i netmaskerne. Det her, det er en kamp, der bare bliver ved med at give Allan Kuhn. Jamen, jeg synes, man kunne mærke det. Jeg synes, Viborg havde sat sig på de sidste 10 minutter. Og så er det bare Christian Sørensens, den her gang højre fod, prøv lige at se et indlæg, han ligger der. Han chipper den altså efter lang indkast. Så ryger bolden ud til ham, han spiller 1-2 med Åkvist. Går til baglæder, prøv lige at se det chip der med højre ben. På bag tilbage stolpe. Jamen det er jo genialt. Og så kommer bunden altså bare flyvende. Det er ikke første gang, han laver sådan et hovedtudsmål.
De virker meget frustreret ude på bænken hos Vejle. Ser måske et frispark. Ja, det synes jeg ikke, der er. Det er der vel ikke, vel? Det synes jeg ikke. Ikke hvad jeg kunne se indtil nu. Ja. Så skal det være. Så kan vi få en frisk mand ind. Men det kunne sagt måske, ikke? Ja. Nu må vi se, hvordan det indgreb. Skal vi lige følge den her offside på... Nej, det er der ikke. Det er nej. På Kasafet Bukerson, der afdriver. Det er vildt, det dommer lader ikke køre. Kasafet Bukerson, den kører, men kommer han ikke ned fra offside'en af? Det er så godt nok sådan her ud. Det er Sakai Ryn, som åbenbart kom ned fra offside. Kjartan Finn Bukerson, lad den glide. Den her, den glæder jeg mig til at se. Lars som gengivelse, men først skal de selvfølgelig lige have lov til at fejre den. Der er ikke noget var her, så der er mål. Ja, jeg tror, der sker det, at han vurderer, at Kramer skal kunne... Skal vi se, spark til den bold stille og roligt, og han toucher den. Og derfor så er det en ny situation. Okay. Ja. Fair nok. Ja. Det kan ikke være andet, end det er det, han vurderer dommeren. At den skulle han kunne klare Kramer. Den bold der... Og så han rammer den, og nu er hen til Finn Bukerson. Så ligegyldigt, om han har stået offside fra start af. Hvis han får dommer, vurderer det en ny situation. Og det gør han absolut. Ja, han er iskold. Ja. Her Kjartan Finn Bukerson, og han får en klar melding om, at han bare skal fortsætte. Prøv at se her. Rør Lars Kramer den. Det gør han. Ja. Og derfor så kommer han altså fra en Viborg-fod. Ja. Bolden her til Kjartan Finn Bukerson. 3-3 nu. Hold da op. En kamp. Og en kæmp. Montiel, god vending. Finn Bukerson tilbage til Montiel, der afslutter. Oh! Nej. Var det vildt. Diego Montiel med det gyldne højreben. Smækker den op i det ene målhjørne. Fanger os, må vi også bare sige. Ingvar Jonsson lidt på mellemhånd her. Men det er jo nærmest en Hail Mary. De ved ikke, hvad de skal gøre i den her situation. Den får bare ind over nakken. Ah, det må jeg sige, Montiel. Det er de bedste mål, jeg har set. Altså alt, hvad han foretager sig der, det er på ekstremt højt niveau. Det er simpelthen de bedste mål, jeg har set. Og så er det godt at være mål, man bliver taget. Men prøv lige at se en gang. Han får den der. Spiller 1-2 mod Finn Bukerson. Så har han allerede besluttet sig. Den kalder jeg dig til. Prøv at se. Nej, den kan ikke tage. Det er et fantastisk mål. Hold op en kvalitet, han har. Ja, så kører vi lige rent David Beckham her. Prøv at se, hvordan den drejer i luften. Fantastisk boom. Ej, jeg vil ikke frikende Ingvar Jonsson her. Nej, men det gør jeg. Men du er fodboldtræner så, og ekspert. Nej, men det er jo overraskelsesmomentet, at han sparker der. Det ser jo slet ikke ud, som om han vil skyde mål. Det er rigtigt. Det er den, der gør, at han slet ikke reagerer målmanden før, at bolden ligger over i kassen. Ikke? Altså, det er højt individuelt. Flot, han er. Nej, det er slut. Og der er altså ikke mere tillægstid, og dermed så tager Vejle et kæmpe skridt imod 3F.